Hvis I kan se, hvad det her det er, ellers så kan jeg fortælle jer det. Jeg kan lige komme op i lyset. Det er sådan en lille majs her. Du har ventet på det. Som er lidt skaldet. Og lidt mukken, tror jeg. Den vil Stine spise for 25 kroner. Nej, 22,5. 22,5. Og det er så det, vi skal se i dag. Det skal bøves. Det er lyst. Man skal kunne se, hvad du spiser. Må jeg ikke tage den i en skefuld med andre? Nej. Hvorfor ikke? Du skal spise den alene. Jeg tykker ikke på den. Du må godt putte den ind i ost, hvis der er. Men du skal tykke på den. Bare tyk lidt. Du skal tykke på den. Bare lidt. Og så sådan et par gange. Sådan her. Og så synge den. Ej, du skal tykke på den. Så skal jeg lige se den. Nej, jeg gider sgu ikke tage den ud af den. Så skal du bare åbne munden. Nej, det skal du ikke. Jo! Det skal du ikke. Hvorfor ikke? Fordi det er fucking han gør den først. Der er jo ikke nogen, der kommer til at se det her. Han viser det til alle. Nej, jeg vil ikke tage Så det. pakker vi den lige ind her. Altså, du pakker den seriøst ind i ost. Det smager det jo ikke af mig. Det tror jeg ikke, det gør alligevel. Du kan tykke 3 gange på den, og så skal jeg se jer. Du kan jo ikke se, at det er inde i en ost. Jamen, du skal åbne munden. Det er 22,5. Du kan ikke glas vand. Så henter vi et glas vand til pigen. Du skal snart til at gøre det, fordi min telefon den går snart ud. Jeg skal lige se den, om den stadig er der. Fuck dig. Det er også helt fedt, det her. Ja, den skal være der. Du kan ikke snyde. Den er i nu. Se den. Tag lige ned på 10. 50. Nej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nu. Jeg skal se den, når du har tykket på den. Tyk lidt på den. Og så vis mig den. Er den derinde? Ja. Kan man se den derinde? Ja, jeg kunne mærke. Der vandt man de 22,5 der.